Så skal der unboxes Samsung Galaxy S3. Det bliver spændende, hva'? Skal vi se, om det virker? Okay, nej. Lad os teste. Så prøv at tænde for den. Men så står dog stille. Sådan der. Lad os prøve at tænde. Jeg har pillet lidt ved den. Wow. Tada! Beautiful. Så er det bare at vente. Men skal vi se telefonen. Og står Samsung. Bagsiden her. Lidt i stykker. Igen, jeg har også fået den brugt gratis, så hvad kan man regne med? Det er så min baggrund. Det gør jeg lige her. Hov. Sådan der. Telefonen starter. Har vi telefonen her. Kameraet. Okay, se jer selv. Vi kan også teste bagskærmen. Klikker man 2 gange på slukknappen. Sådan der. Det kan jeg så ikke. Her kan jeg ikke på kamera. Prøv at se. Hvis jeg klikker 2 gange på den her, det er noget, man kan indstille. Så hvis jeg klikker 1 gang, tænder jeg skærmen. Jeg kan også tænde, men bare trykker. Okay, hvis man dobbeltklikker, så går den på det der mode. Hvis man bare trykker, går den på sleep mode. Det ved jeg så ikke lige nu. Lommelygte har jeg indstillet. Så skal man trykke 2 gange på sluk, og det kan man også indstille, så man kan også oprindeligt, når man køber telefonen for ny, så viser den, at kameraet, når man trykker på den knap. Men jeg havde indstillet den til lommelygte. Det vil sige, hvis jeg klikker 2 gange på sluk, og så trykker der, så er der lys. Så kan man trykke deaktivere, eller man bare kan trykke 2 gange igen. Men der er i hvert fald lidt her. Og der er forskellige gadgets. Her, der er beskeder. Som den her. Så kan man trykke åbn app. Så kan man åbne telefonen for at fortsætte. Og så skrive sin kode. Næste. Og så har man lidt her. Ja, nu er jeg i hvert fald inde på telefonen. Og den er meget god. Så YouTube. Lige teste, hvor god den er. Og sådan en sang. Så vi har den her. Så kan vi skrue lidt op. Og noget man kan gøre. Vi er på vej, hvor vi skal. For små videoer til 1 milliard subs. Folk de støtter, vi på vej mod toppen. Yeah, de siger vi drømmer stort, men vi gør det. Vi tror hver dag, vi vokser mere end vi troede for. Jeg kan ikke stoppe, vi er på en rejse. 1 milliard subs, det er klart, vi fejrer. 1 milliard subs, vi har nået det nu. Så bumse, vi gør det for jer, og vi tror. Sådan virker. Så har vi højtaler mikrofon. Ja, mikrofon. Test run.
test run. Den er jo fin nok. Ikke det bedste, men det er fint nok. Og batteriet kan holde i 4 timer. Ikke mega meget, men det er jo også fordi, at batteriet det fylder det der. Det er hvad det fylder. Det der, det er hvad batteriet det fylder, så det er ikke mega meget. Den er fra 2021, så den bruger normal USB. Og ja, det er en Samsung Galaxy Z Flip 3, som jeg jo sagde. Ja, det sagde jeg ikke. Det er det, jeg selv skulle gætte. I hvert fald meget fed. Der kan man redigere en masse, og det er fedt. Noget, man kan gøre, det er inde i indstillinger. Så kan man trykke coverskærm. Så kan man trykke her. Der kan man tilføje en masse. Så kan man fx til direkte opkald. Den vil jeg gerne have. Urstil. Der er billeder. Man kan også vælge sådan nogle her. For eksempel den her sammen med sine venner. Her. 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 Så er der også sådan en her. Man kan også gøre sådan her. Det er mega fedt. Der står så klokken 12, da jeg var oppe. Det kan jeg godt lide. Så er det simpelthen en grund. Men jeg vil gerne have den originale, som jeg har valgt. Eller der. Skal jeg vælge en anden? Er der nogen, der er federe? Nej. Jo, der er en stor fed tekst. En fed tekst. Nej, vi tager den der. Den er god. Så trykker jeg udfør. Nu kan jeg dobbeltklikke på skærmen for at tænde, som sagt. Hvis jeg så swiper hen. Der er en masse ting her. Så skal jeg gerne være den her, hvor man kan tilføje. Tryk for at tilføje kontakter. Så skriver man sin kode. Og så har man her. Der kan jeg eksempelvis sige mit telefonnummer. Og så enter. Nå, det kører jeg så ikke. Nå. Men i hvert fald, det er simpelthen den her telefon. Vi kan lige se, hvor meget plads der er på den. Hvis den lige vil gå ind i indstillinger, der var indstillinger. Så scroller vi helt ned i bunden. Om telefonen. Der er fx mit telefonnummer og hvilken en det er. Der kan man kalde den. Ting. Batterioplysninger. Der står lopladet, ikke? Der noget den, som jeg ikke ved, hvad er. Jeg ved ikke, hvad noget af det der er. Og der har vi lidt mere oplysninger. I hvert fald, det var simpelthen den her telefon. Vi kan lige prøve at ringe. Der kan jeg høre, hvordan det lyder. Det var fint. Man trykker på den altså der. Det var fint. Og så hvis man... Må se, hvis jeg så ringer igen. Jeg kan bare til et det er et rigtigt telefonnummer, eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Men hvis man ringer til et telefonnummer, et nummer, så kan man lægge på. Jeg gør sådan her. Og så kan man så trykke hen for at ringe op igen. Og så trykke hen for at slukke. Det er jo smart. Og det tror jeg også var alt for den her video. Den her video, den passer med, at den var 10 minutter. Og vi ses, og hej hej. Og wow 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 we ha hu ha hu ha hu shi da bu da ma. Ha.